Svendborg ligger ved en fremragende naturhavn her, hvor Svendborgsund slår et knæk. Og der har et dybt vand, der er mulighed for læ, og der har været store skove. Et oplagt sted for en købstad. Midt i den her havn ligger Frederiksøen. Og Frederiksøen har haft en vækstspurt siden sin start som sandbanke. Midt i 1800-tallet bliver der lovgivet om, at skibe skal smide deres ballast på Koholmen, som den hed på det tidspunkt, som langsomt vokser til en regulær ø. Det er også derfor, den får et mere nobelt navn senere i sin karriere, og altså bliver til Frederiksøen. Lokale kalder den stadigvæk for Holmen. Der kommer en ophalerplads i 1847, hvor den første skonnert bygget herude løber af stablen. Og det sker, hvor broen over til Frederiksøen i dag er. Ring Andersens træskibsværft, som stammer tilbage fra 1867, havde en lejeaftale, som efter trussel om opsigelse dog stadigvæk eksisterer i dag. Broen over til Frederiksøen blev bygget i 20'erne, og det var egentlig lidt et debatpunkt, fordi mange af sejlskibene var utilfredse med, at de lige pludselig ikke kunne tilgå havnen og Jessens Mole fra begge sider, som de plejede at kunne gøre. Men det nyanlagte Svendborg Værft over på Frederiksøen var meget begejstret for en bro, der kunne spare dem for mange udgifter